Ja, her hos FGT Business Research har vi haft utrolig stor glæde af Jonathan Løws workshop, fordi Jonathan Løw fokuserer på det, der er altafgørende for succes med professionel telemarketing, og det er autentisk kommunikation. Og hvordan man opnår autentisk kommunikation, især med den her kontakt, vi har via telefonen, der har Jonathan Løw og Listen Louder givet os nogle rigtig gode redskaber. Så vi har været meget glade for den inspiration og den effekt, vi kan få og har fået af hans workshop, specielt til vores branche.